Nå, venner, velkommen tilbage til endnu en video. I dag, der skal vi i gang med part 3 af mit det her push-pull-legs-program. I dag skal vi træne skinkerne, og jeg har været lidt på udkig, fordi at vi skal sørge for, at jeg, der kigger med herinde, I altid får det bedste af det bedste. Så jeg har gennemsøgt hele Thailand og fundet Muscle Factory. Det er også det center, hvor vores gode ven Joe Statics, han træner. Så det er i hvert fald blevet brugt af nogle meget, meget flittige, meget, meget arbejdsomme hoveder. Så nu hopper vi med på den. Og planen for i dag, det er sådan set bare, at vi skal lave en bentræning, hvor vi arbejder på at finde ud af, hvordan får vi vores quads og vores hamstrings til at vokse så meget som muligt. Men lad os komme til det. Og øvelse nummer 1, det er leg curl. Det er ikke så vigtigt, om vi laver den liggende, siddende osv. Selvom der er lidt forskel på øvelsen, så er det ikke det, der kommer til at gøre udfaldet for, om de ben kan vokse eller ej. Det vigtigste er, at vi til at starte med, inden vi skal lave vores tunge squat, så er det, at vi skal have varmet vores baglår op. Og ja, det bliver en leg curl. Det er 3 sæt på hver ben, 12-15 gentagelser. Og så er vi så småt varmet op til at få køre vores tunge sæt efterfølgende. Så jeg over i... Du bekræfter mig selv, at I får en øjne på os. Lige får en øjne på os. Vores opvarmning består nu af, at vi har 3 sæt leg curl. Derover så kører vi 3 sæt leg extension. Og så går vi i gang med vores tunge squats derovre på hack squatten. Åh ja. Fingrene i den. Så jeg tænker, at ambitionen er, at hvis vi kører 4 sæt, jeg vil gerne køre 6-8 gentagelser omkring 200 kilo, hvis jeg kan komme derop. Nu er det så første gang, jeg laver hacksport herop, så maskinen er jo typisk lidt anderledes, men den virker rimelig smooth. Så vi vil lige køre nogle opvarmningssæt, og så er det bare balls to the wall på den her. Den er røvgod. Den er røvgod. Og noget vi også rigtig gerne vil fokus på, når det er, at vi laver vores hack squat vinder, det er, at når det er, at man kører lidt tungere løft, så vil knæene de begynder at samle sig. Hvis det bliver for tungt, så begynder knæene at gøre sådan her. Og det er også lidt vigtigt, når vi kører, at vi bliver ved med at presse knæene ud af. Fordi så modvirker vi den der effekt med, at knæene kommer ind af. I kan se det, jeg kan næsten prøve at se, at jeg kan finde et klip med en, der gør det her, som I kan se. Der når det bliver tungt, så begynder knæene stille og roligt bøje sig indad. Og det er ikke super godt for at producere power. Derfor altid knæene ud af. Hovedet op, spænd i korven, så har vi meget, meget bedre udgangspunkt for at producere noget kraft, ikke? Nå, venner. Jeg tror, det er vores første working set. Finder vi ud af, at vi skal 6-8 gentagelser. Nu har vi 100, 2, 4, 6, 8, 160 på. Og det er uden at regne maskinen med. Det tænker jeg ikke, at der er nogen, der gør. Men det er der nogen, der gør. Men jeg regner aldrig nogen maskinen med. 160 kilo. Så vi skal køre 6-8 gentagelser. Så som udgangspunkt, så er jeg rimelig sikker på, at vi skal køre 200. Men nu prøver vi lige at køre den første her. Hvis jeg kører med 6-8, så gør jeg det. Men ellers så husk, at det er omkring failure-grænsen. Det er stadig bygget muskelmasse. Så vi skal have maksimum 4 gentagelser tilbage i tanken. Folk, der skipper leg day. Vi skal vide, venner, der er ikke et gram i min krop, som har lyst til at lave det her. Ikke et gram. Det er ikke fedt. Det er ikke nice. Det er ikke sjovt. Det er ikke motiverende. Det er ikke grineren. Det er faktisk bare ualmindelig nederen. Men nu har jeg prøvet at søge lidt rundt på nettet, venner. Og noget af det, som der er allermest brug for, det er altså nogle af de ting, som man ikke har lyst til. Fordi det er jo typisk det, der faktisk får dig et eller andet sted i livet, ikke? Og de ting, du har lyst til at lave, som at blive derhjemme, ligge og wank, ligge og se Netflix, det er de ting, der er rigtig nemme at gøre, men det er også derfor, det er alle andre, der gør det, og derfor er det ikke noget værd. Så de ting, der er noget værd, det er de ting, folk ikke gider at lave. Så! Det er derfor, vi er her.
der skal være. Hovedpinen er som spot. Begynder at dumpe ind. Det er rigtig lækkert dag, mand. Fuck, det er fedt. Yes, mand. Yes. Nå. Så er der to sæt tilbage. Oh, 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 oh. For helvede, det er altså 32 grader. Nu kører der så godt nok sådan nogle fucking vindmøller deroppe. Men det er altså ikke fordi... Det giver en blæst. Men det er ikke fordi, det giver os det lækkert aircon-klima. Det er synd at sige. Men det er en del af det. Det er en del af stemningen. Det kan du være at rejse hen, hvor der er 30 grader, så det kan lide varmen. Sonny boy, ikke? Jeg vil ellers skyde mig selv i hovedet, så er det tilbage. Så har jeg det virkelig. Prøv at overveje. Jeg er da relativt bims, hvor jeg kan da godt lide at træne. Jeg kan da godt lide det. Så jeg forstår virkelig godt, at der er mange, der ikke gør det. Fordi det er ikke fedt. Det er det ikke. Men det gør det alligevel, fordi at noget, der heller ikke er fedt, det er at stå i sådan et par store, posede bukser. Fordi du er så flår over halvdelen af din krop, og du går og gemmer det for evigt. Og der er nogen, der kan tage posede bukser på, fordi de er fede, og det er fint. Det må man også godt. Men I skal vide, der er nogen derude, der tager posede bukser på, fordi de skammer sig over, at de ikke træner ben. Fuldvoksne mænd. Hvor er det en ting? Det er en ting. Jeg skal nok passe på, hvad jeg siger, nu er det ikke noget, det kan ikke fange mig her i Thailand. Og heller ikke nogen på jorden, der nogensinde vil give en fuck omkring, hvad jeg synes om deres ben. Nå, fuck it. Lad os køre. Sæt nummer 4 på hacksquatten. Den her gang så bliver det i stedet for et sæt på 180, så bliver det 160. Også det man kalder et back-off-sæt, hvor vi lige skruer lidt ned for kiloene. Lidt højere op i reps, så vi får holder volumen høj, men så vi undgår at knippe os selv fuldstændig. Fjerde øvelse af leg curl. Vi har lavet en stående leg curl. Nu laver vi en liggende leg curl. Grunden til, at vi laver to leg curls, det er simpelthen fordi, at mit baglår, de sutter max. Og der er faktisk, hvis man har flotte baglår, så ser det fucking sygt ud. For to leg curl varianter. Og når det er sådan en isolationsøvelse, min anbefaling, bare kør failure, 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 failure. Men så du kan se noget i øjnene, så meget failure går du på. Fordi at du belaster ikke din krop særlig meget, dit centrale nervesystem får ikke særlig mange tæsk i forhold til over på en hack squat. Så her, der kører du bare til, du ikke har noget som helst tilbage i tanken. Jeg kører personligt selv 3 sæt her til sidst. 12-15 gentagelser. Og så bare alt, hvad den kan trække. 8. Og nu øvelsen til vores calves, hvis man overhovedet kan kalde min lægge det. Jeg ved ikke noget at råbe ræk for, jeg føler mig ligesom sådan en stork. Jeg ved ikke prængende. Det er ikke prængende. Men nu er det derfor, vi er her, for at forbedre os selv hver eneste dag. Og en af de ting, vi lige kan få med her, som er rigtig, rigtig vigtigt, når vi træner vores læg. Husk, vi skal op, have strækket og ikke lave sådan en elastik i bunden. Men ned, lige hold en pause, få strækket, spænd op, hold pausen. Langsomt tilbage, ned, få strækket, hold pausen, skub op. Der er rigtig, rigtig mange, hvor det bliver sådan en elastik, der ligger og kører her. Og så bruger vi altså ikke, så udnytter vi ikke udelukkende vores muskulatur, men så er det bindevævet, vi sidder og bruger som sådan en elastik. Det er musklerne, vi træner, og vi går ikke bare efter at flytte mange kilo for at flytte mange kilo. Jo.
Tusind tak, fordi I så med på del 3 ud af 6 på det her Push Pull Legs program. Har to videoer højt til venstre, du kan se. Subscribe på kanalen her. Ellers må I have det, som I ser ud. Vi ses.